Nu er vi på vej ud for at spørge en masse om nogle spørgsmål om børnehjem. Hej alle sammen og velkommen til Topic of the Week. I dag vil vi præsentere jer vores nye emne. Børnehjem! Ja, det er nemlig rigtigt. I dag vil vi finde ud af, hvad alle, lige fra små til store børn, tænker om emnet børnehjem. Værsgo, Rosamund. Hvad tænker du på, når jeg siger børnehjem? Jeg synes, det virker sådan ret uhyggeligt. Jeg ved ikke, det virker lidt skræmmende måske. Tak for svar. Tænker du, når jeg siger børnehjem? At det lyder ikke særlig fedt at komme på børnehjem. Hvad tænker du, når jeg siger børnehjem? Så tænker jeg, at det er sådan et hjem for børn, som ikke har nogen mor og far. Ja, tak for folk, der ikke har nogen forældre. Tror I, det er særlig sjovt at være på børnehjem? Nej, men jeg tænker sådan Voldemort. Et stort hus med børn i. Ja, det er et stort hus med børn. Et sted, hvor børn kan komme hen, hvis de ikke har, hvis forældrene måske ikke kan have dem, eller hvis de ikke har noget andet sted at være. Mørkt hus. Ja. Med børn. Børn. Og hjem. Så hvad tænker jeg? Stort hus. Mange fattige børn. Ved du, hvad et børnehjem er? Ja. Hvis bare der kommer nogen mor og far, så kan de komme på børnehjem og blive passet der. Okay, synes du, det lyder som et hyggeligt sted? Nej. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Fordi man ikke har nogen mor og far, det er kedeligt at være der. Hej Birgit. Når jeg siger børnehjem, hvad tænker du så på? Et sikkert sted for nogle børn at være, der ikke kan være nogen andre steder. Og så hvor at hjemmet er for børn. Det siger sig selv. Børnehjem. Det er, hvad jeg har at sige om det. Hej Mads. Hvad tænker du på, når jeg siger børnehjem? Børn, der er blevet sendt ud hjemmefra. Når jeg tænker børnehjem, så tænker jeg på et sted, der normalt ikke overholder reglerne. For hvordan man egentlig skal behandle børn. Ja, Rent lovmæssigt. jeg ved ikke helt, hvad jeg tænker. Børn, der har mistet deres forældre, eller... Børn, der bor et andet sted end hos sine forældre. Jeg tænker på... Det skulle det ikke. Jeg tænker på børn, der har nogle forældre. Så tænker jeg på et sted, hvor børn, som af en eller anden grund er fjernet hjemmefra, kan være. Når jeg siger børnehjem, hvad tænker du så på? Børn, der ikke har det godt. Ja. Kunne du tænke dig at arbejde på et børnehjem? Ja, det var godt. Hej. Vi har fået nogle rigtig gode udtalelser omkring børnehjem. Men hvad synes du egentlig om børnehjem? Og har du en holdning til det? Følg med næste gang i Topic of the Week.